gøre noget med hele tiden. Søg. Det går faktisk en gæst. Dygtig. Nej, så. Godt. Det var godt. Søg. Åh. Ja, godt. Dygtig. Dygtig. Fjummergøj. Det var godt. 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 Sådan med ro på. Det var godt. Det var godt. Søg. Dygtig. Her er det også rådyrene. Der hvor de havde ligget den anden dag, det var dernede i hjørnet, ikke? Så er de også i læge, tror jeg, ikke? For det han laver her, det må han godt. Må han lige undersøge til begge sider, ikke? Dygtig. Godt. Stå. Sådan. Ja, det var godt. Det var godt. Sådan. Det var godt. Det var godt. Søg. Men han vil sjusk på søndag. Jo, det her 3,5 time gammel, ikke? Skal du lige regne med. Hvor gammel er det på søndag? Ja, en time. Ja, der kan han jo gå op, uden at gå sådan der, ikke? Så kan han holde det alligevel. Dygtig, så dygtig. Sådan skal det være. Det var flot. Uden at jage afsted, Galix. Der er det godt. Det var godt sådan. Det var godt. Søg. Det skal nu være så åbent. Ikke, den her er ikke meget for. Det er en rigtig gammel læderline, jo. For det, ja, jeg har den nylonline, ikke? Nej, tynd en. Ja. Føj! Dygtig. Der var ikke noget der. Ja, det var.
Dygtige. Det var dyr. Ikke? Det var rent dyr. Ikke? Ikke? Og jeg vidste, at han var trådt til side. Ikke? Derfor er det meget godt, at han registrerer genstanden alligevel. Det var godt sådan. Det var godt. Søg. Dygtig. Nå, da jeg gik, så løb harne rundt ind i haven. Der kom vinden derfra. Det var godt, Alex. Drømmert. Ja, han kører på dem, ikke? Altså alligevel. Men det er meget rart at træne på. Og har vi tabt det igen? Sådan skal du gå, Alex. Så dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Høj. Du må også lige orientere sig der, synes jeg. Dygtig. Gør du ikke nu? Hvad? Du må lige orientere sig der, må det ikke? Jo. Det gør du slet ikke tidligt. Nu må vi se, om der er noget tilbage i dag, Alex. Hey. Det var godt, dygtig. Det var godt. Så går han altid ved bolden. Slip!